Okay, her er jo vores super flotte ligning. Så først og fremmest, så skal vi finde vores punkter. Det er x1, y1, det er vores første punkt, som vi skal have plottet ind. Og heroppe har vi x2 og y2. Og det er et andet punkt. Vi har fået foræret punkterne i den første sådan meget nøje til. Så den hedder minus 2,3. Og det er på x-aksen, den hedder minus 2. Og så er den 0,3 på y-aksen. Så vi er først gået 2 til siden, og så er vi gået 3 op. Og så er punktet blevet plottet lige der, som I kan se på prikken. Så den anden, den hedder simpelthen 20 tredjedele og 0,14. Og her skal vi tænke lidt mere, fordi den er sat op i et brøktal. Først skal vi se, hvor mange gange 6 går op i 20. Og det gør den med sådan 3 gange. 6, 12, 18. Det er det, der kommer til os på. Og så har vi en rest på 2. Det betyder, at vi skal ud sådan cirka 6 og 2 tredjedele. Og derfor har vi placeret den der lille prik lige der. Og så er det der, vi er gået op. Altså lige der. Så er vi gået op til 14, og det er på vores toppunkt. Og så er vi gået ud der. Så det er simpelthen, hvad vi har gjort med vores ligning. Og så har vi jo også fået vores ligning, som hedder minus 2,3. Og så hedder den, 6 og 2 tredjedele, 0,14. Super smart.